Jeg kan ikke lide maden. Kan du ikke lide maden? Det er der altså ikke noget, der hedder, du. Prøv at tænke på sultne børn i Afrika, som ikke får noget at spise. I kender garanteret alle sammen den her situation. Barnet kan ikke lide maden, og så får man sagt noget vrøvl ala sultne børn i Afrika, eller hvad man nu finder på. Hvad tror du, barnet så siger næste gang? Ganske rigtigt. De siger sådan her. Jamen, jeg er ikke sulten. Er du ikke sulten? Jamen lille skat dog, er der noget galt? Og lige pludselig bliver far meget mere pylderagtig. Så vi lærer altså barnet at sige noget andet, end de mener, fordi vi ikke respekterer det, de siger i første omgang. Og det er selvfølgelig et problem. Det er et klassisk eksempel. Jeg har givet eksemplet rigtig mange gange, når jeg holder foredrag, og det er et af de eksempler, som de fleste af mine deltagere de har svært ved at knække, når jeg spørger, hvad tror I, jeg vil synes? Så, udfordringen er altså, barnet siger, far, jeg kan ikke lide maden. Far siger, det er der ikke noget, der hedder i en eller anden krøllet formulering. Hvad tror du, barnet siger næste gang? Og, ganske rigtigt, som vi jo lige så i eksemplet her. Næste gang, så siger barnet, jeg er ikke sulten. Nu siger far, lille skat, er der noget i vejen? Og pludselig så bliver far pylderagtig. Og spørgsmålet er, hvad skulle far have sagt i stedet for? Når jeg stiller det her eksempel, når jeg har foredrag, så er det faktisk imponerende, hvor mange, der synes, det er svært at finde ud af, hvad man skulle have sagt. Hvad skulle far have sagt i stedet for? Som ikke bliver et eller andet vrøv, som ikke bliver sådan et eller andet med sultne børn, eller man skal lære at spise det, eller alle mulige mærkelige ting. Og det, som man gør galt, er i de fleste tilfælde, så får man faktisk sagt noget, som er relativt hårdt mod barnet. Så spørgsmålet er, hvad skulle far have sagt? Og lad os se på, hvad jeg synes, far han skulle have sagt. Og vi skal selvfølgelig antage i eksemplet her, at far gerne vil have, at barnet skal spise maden. Så det kunne lige så godt have været, at man skulle have ryddet op på sit værelse eller muligt andet. Så det er ikke et spørgsmål om at sige til barnet, det er fair nok, du ikke spiser det, for intentionen er, at far synes, at barnet skal lære at spise det. Ligesom der er andre ting, man synes, vaske op osv. Så hvis man vil det, så skulle far altså have gjort sådan her. Han skulle have sagt, det er helt i orden, skat. Man må gerne ikke kunne lide maden, men derfor skal du spise det alligevel. På samme måde som man kunne have sagt, det er helt i orden, at du ikke har lyst til at rydde dit værelse op. Det kan jeg godt forstå, at du ikke har lyst til. Derfor skal du gøre det alligevel. Eller, det er helt i orden, at du ikke har lyst til at lave lektier. Det har jeg heller ikke. Men derfor skal du gøre det alligevel. Og hele pointen i det her, det er det, man faktisk kalder anerkendte kommunikation. Altså, at man får anerkendt det, som barnet synes, i stedet for at få sagt noget vrøvl. Og det er det, vi tit kommer til. Vi får simpelthen sagt noget andet, end det, vi også selv synes. Og vi får sagt noget, som ikke respekterer, at barnet ikke gider rydde op, ikke gider spise maden, eller hvad det nu er, de ikke gider. Derfor, prøv at se. Når vi ikke siger det, vi mener på en anerkendende og ligefrem måde, så lærer vi tilsvarende vores børn at sige noget andet, end de mener, og derfor så går det her uheldige karaktertræk i arv. Så det vi skal i stedet for. Hvis vi lærer vores børn at mærke efter, hvad de føler og mener, og vi altid anerkender deres ret til at synes det, de nu gør, så lærer vi dem at sige deres ligefremme mening, hvilket styrker deres selvværd og deres kommunikationsfærdigheder.